står man her. Den dejlige, flotte sø. Og Koldinghus lige deroppe. Og ja, og min gamle arbejde. Slotsbadet. Med nogle dejlige mennesker. Og dem, der jeg kender, arbejder stadigvæk. Nogle få af dem, der arbejder stadigvæk derinde. Og så, ja, jeg var faktisk derovre af. Der var banegården. Og nu vil jeg gå hele vejen rundt den her, eller hele vejen rundt den, bare lige noget til der. Og hvis jeg vælger at fortsætte helt der, hvor jeg lavede min første sæson og anden sæson, måske også tredje sæson, lavede det vist også der, derovre ved blomsterne og den der sten der, så er det et backslash af min Pokémon Go Calling og Pokémon Go Calling eventyr og Pokémon Go Calling generation. Så lad os komme afsted og fange nogle flere imens. Og vi har nogle missioner her. Og jeg skal lige se, hvad det er, vi skal have gjort. Udover... Og vi har en, der hedder World of Wonders. Yes. Det står, at vi skal komplette 15 field research task. Og er der en, vi kan lige hurtigt... vi er snart færdig med en, der hedder... Gå 1000 imens. Det er den der rute der. Skal vi prøve at finde en rute her i nærheden? Se om der. Okay, tak. Sådan. Nå. Og vi har en elektrobus. Vi kan udvikle den til. Det er godt nok fæsen. Men vi skal være til at udvikle den. Men det kræver, at vi har en. Hold da op med det der. Det kræver, at vi har en sten. Jeg kan ikke blive sådan, men den Unova-sten. En Unova-sten mangler jeg, tror jeg det hedder. Ej, hvor er den dog i tjern? Nå, nu lå den sin vej. Okay. Vi skal have en Unova-sten. Og... Og så skal... vi skulle jo finde en rute. Er der en rute i nærheden? Der er en rute her. Og den tror jeg faktisk er ret tæt på med mig. Så den rute, den følger vi. Der er en rute, vi skal følge herover. Den går okay. Jeg ved faktisk ikke, hvor lang den er. Men vi er der snart. Så den rute skal vi gå. Tak, Victor Bell. Og videre. Vil du ikke med til at... Ja, vi gør lige sådan her. Sådan. Så skal vi lige sådan der. Kom så, Victor Bell. Undskyld. Sådan. Og vi skal lige have et billede. Prøv at... Bare lige... Up. Man kan se, at du har fået mad. Eller skal vi gøre det bedre? Eller synes du, vi skal have en, hvor du får en mad bedre? Sådan. Det var bedre. Sådan. Yes. Skal lige kæle på maven. Kan man ikke det? Jo, der. Sådan. Er det dig, eller hvad, ude i naturen? Yes. Nå, går du bare tilbage til din pokeballs igen. Så. Og vi har en Hitmonchan, eller Hitmonchan. Hitmonchan, yes. Ej, hvor er jeg dog dårligt sat. Prøv lige, jeg fik en excellent der. Ellers så... ved jeg ikke. Jeg kunne have gået den anden vej, hvis vi skulle følge den rute. Så vi kan lave vores reefs. Ja, jeg kunne faktisk have gået den her vej op, men så, inden jeg nåede helt over til min rute, så er jeg... Så sagde den allerede, at jeg havde gået de 1000.
Så nu har jeg gået en kilometer, og lad os se, hvad jeg får af en Pokémon. Tak. Så fik vi den. Og der er mange Rowlet her for tiden. Jeg tror simpelthen, der er noget med Rowlet i dag. Jeg vil nogle Pokéballs, jeg ikke skal bruge. Sådan. Nu skal bare lige finde ud, hvor jeg skal hen, for det er lige huset nu. Okay, jeg tror... Jeg ved det ikke. Jeg tror, jeg skal den her vej. Den her vej. Og vi kan også lige tage den der. Og... tager vi lige... den her. Yes. Så har Wiggyman også claimed sin teammates. Og skal vi ikke lige hjælpe? Sådan. Godt. Er der flere? Nej. Eller hvad? Nej, det var det. Sådan. Og så kan vi... ja, der kender jeg alt for godt. Lidt for godt endda. Men jeg tror, vi skal fange nogle Rowlet, fordi at... jeg tror, der er noget specielt i dag med Rowlet, tror jeg. Det tror jeg. Og hvorfor bruger jeg en ball til det her? Så. Yes. Vi har også en Chansey. Og vi kan se. Jeg har en Ultra Ball. Jeg var lige ved at tage det. Så. Jeg tror, vi skal den her vej. Det ligner næsten ud til, vi skal. Så. Ja, det gør det. Det ligner selv den her vej. Og der er også en Hadoodrio. Nej, hvor er den der jo fejlis. Så. Nice. Originale Pokémon. Vi er snart. Så vi skal fange den originale, eller det hedder faktisk, det er version 1, Pokémon'er. Det kunne da have været bedre. Eller Gen 1 Pokémon kunne da så skrive, så de sparede lidt på skriftet der. To mere tilbage, og så har vi, skal vi tage Nivi, eller skal vi? Vennerne, det er længe siden, du. Det tror jeg. Sådan. Nice. Det er ikke som en af de nye eller første generation Pokémon. Godt. Er den ikke det? Jo, det er den så. Så. Sådan. Det er sin opgave, og så er der en Rowlet igen. Rowlet er ligesom en hund. I stedet for en fiende. Eller Rufflet. Eller noget Rufflet. Rufflet. Er det ikke Rufflet? Rowlet. Rufflet, ja. Det er rigtigt. Mig, der siger forkert. Vi kan snart udvikle vores. Rufflet. Og det tror jeg ikke, jeg har. Jeg skal snart tjekke alle mine Rufflets igen og se, hvem der er. En Oswald. Tjek. Hvad for en Rufflet, jeg har af bedste Rufflet i spillet. Der kan jeg få udviklet. Og det kunne være så nice. Det kunne det. Nu håber jeg, at går den rigtige vej. Du er da stræden i bag. Ej. Der var du så great der. Okay, du er sulten. Jeg giver dig mad. Jeg giver dig mad her. Værsgo. Så ikke med brokkeri. Kom så.
Det irriterer mig ret grænseløst en gang, hvis det nu var en mission. Så så ja, vi kigger lige om det går noget godt. Det er der. Oh, der er en grimer og sådan. Det er i hvert fald en generation. Ja, tak. Så og vi vil også have en Alexa der. Fordi når jeg får en af de der Innova-sten, så kan jeg udvikle den til Alexa Rike, eller hedder den, eller sådan noget lignende. Nu skal du heller ikke stikke af, som du gjorde før. Nu ser du din samme Pokémon. Prøv at stikke af fra mig. Så. Sådan. Nu har jeg dig. Godt. Sådan. Nice. Og nu går vi lige hen og kigger lidt her. Vi har da reklamet den. Yes. Det er jo til body træsham. Okay. Kigger vi lige. Vi har lavet vores route to a new friendship. Den kan jeg også lave mission. Der har vi Matteo. Hej Matteo. Ja. Nice and nice. Fedt. Yes, yes, yes. Og en 4. Skal jeg prøve? Se om der er nogen, der vil med. Og kan se online. Ej, hold op. Kan jeg prøve? Hej der. Lige siger det. En splinter ny mega evolution Pokémon. Yay. Jeg ved ikke om kom så. Vi kan håbe. Jeg tror ikke jeg kan klare det her for mig selv. For at være helt helt ærlig, det tror jeg simpelthen ikke. Så jeg er på lidt på bunden, bare bunden her. Jeg skulle nok have inviteret det ind på den der raid halløjse. Bare for at gøre noget der. Men nu prøver vi. Og så må jeg leve dem op. Jeg tror ikke jeg har nok til at leve alle op. Så det er lidt træls. Nej. På sådan en, hvad hedder den? Fue Coco. Ej. Nu får jeg et par. Nej. Nu er jeg midt ude i byen. Nej. En splinter ny Pokémon. Yeah. Sådan. Ja. Hvad er det? En lidt uægte, kan ikke huske, om jeg har. Jeg tror jeg godt, jeg kan huske, om jeg har. Jeg ved det faktisk ikke. Hvad den har jeg? Nej.
igennem her. Med den her pokestop. Så har vi faktisk snart tilført vores ben. Vi kan altid bruge en generation 3. Eller er der en generation 4 Pokémon? Start Pokémon. Jeg kan huske den fast Black and White. Så... Yes. Vi skal også med en mission med græstype Pokémon. Så... Så er vi her. Kigger lige. Ej. Det ligner... Jeg har været der 5 timer. Skal vi? Ja, lad os gøre det. Det kan vi godt. Jeg er bare ikke sikker på, at jeg klarer den, for at være helt ærlig. Fordi en af dem er faktisk ret hæftig til at se, eller hvad nys. Jeg bruger også en forfærd, der fik en anden for en. Jeg overlever. Skilt. Han er fuld af søvn. Sat. Nice, Jesus. Scheisse. Hvad er det? Det er sådan. Jeg har den gang sidst legendariske Pokémon, kan jeg se. Den har jeg altså set helt sult. Jeg skal ud og se nogle bedre og legendariske Pokémon'er. Og ja. Jeg går lige og samle på alt, hvad der er. Du skal bare lade, så det er sådan, hvad der er. Det er en, der føler sig, det er en komisk sammenhæng. Ja, den kan vi godt. Og vi kan lige starte med at stikke den der, ikke? Så. Jo, mor. Sådan kan det. Ja, lige der. Ja. Sådan. Den er rigtig glad. Så. Slip mig. Sådan. Hallo. Den er vist glad for, at jeg har vundet. Gør det igen. Kom så. Det er lidt svært at håndtere med dem. Sådan. Kom så.
så skal jeg op mod den ene. Kom så. Godt. Og jeg troede, det var en lille på mig. Sådan. Og nu skal jeg op med dem igen. Sidste omgang, tror jeg. Mr. Laban. Og så. Sådan. Færdig. Og lige det sidste gang, da jeg skal færdiggøre den her. Ja. Nice. Yes. Jeg ved ikke så mange Pokémon'er, jeg har sat ind nu. Men et par stykker nu. Sådan. Og nu spawner Pokémon'er rigtig mange. Og nu vil jeg lige se, hvad jeg har fået. Fedt. Var der mere? Tror jeg ikke, det er. For at være... Helt ærligt, så var der en, jeg skulle udvikle, som jeg ikke kunne udvikle. Og så har jeg lavet min daglige mission. Sådan. Så når vi lige klistermærke her. Der. Sådan. Så. Så har vi gjort vores... Ej, det glemte. Ja. Yeah. Yes. Ja. Yeah. Nice. Så har vi gjort det. Så komplet rute. Ja. Fedt. Sådan. Tak. Tak og... Tak. Yes. Jeg giver den lige sådan der. Det var en god rute. Og så tror jeg, er klar den der. Og så, hvad får vi her? Ja. Yes. Ja, lad os se. En evig. Jeg vil da aldrig sige nej til. Sådan. Så. Og Matteo lige bare, og vil jo lige noget at sige. Så. Nu tror jeg også, jeg vil tage hjem af, og så slappe af og slutte af den her video. Ja, så er jeg kommet hjem, og jeg er i gang med at lave noget kaffe, og nu vil jeg se... nogle film. Jeg vil se Godzilla. The Return of Godzilla, tror jeg den hedder. Jeg har sådan en boks med alle de gamle Showa og Heisei Godzilla fra dengang. Og det vil jeg tænke mig at slappe af med. Og ja, jeg har måske lidt spoiler, hvad det næste godt kan blive.
Det er Pokémon og Digimon. Crossover. Måske. Så det kunne være fedt at slå de to sammen. Altså det med uret, hvor man skal lave nogle aktiviteter. Plus man skal også lave Pokémon Go og lave nogle aktiviteter. Så det kunne måske være en lille crossover-video på et tidspunkt. Det kan være, at jeg går hurtigt i gang med det. Men jeg vil smutte nu, og jeg vil sige tusind tak for, at I så den her video. Husk at like og følg mig, så I kan blive del af Wicked Man's Crew, til vi ses igen. Hej hej. Thank you.